Okay, så er vi ved at være klar. Vi skal til at skyde videoen til King of Fools. Vores video nummer 2, som kommer ud på et tidspunkt her, efter sommeren, tænker vi. Du skal ikke være nervøs, Daniel. Man kan se det på dig. Jeg har frygtelig nerver. Man kan se det, at du er en lille smule rysten. Og Anders, han har fået en jakke på i dag, eller sådan en habitjakke på i dag. Ja, i dagens anledning. Ja, sådan En hobbitjakke. en habitjakke. Ja. Så er det fint. Yeah, my name is Andy, and I'm shooting the video. I've been working on this video for about 10 years, and I'm about to be finished, but I hope I'll get finished in around before Christmas 2017. Is that okay? Ja, du fucked up, man. Hello. Det er bare britiske tænder, det er helt vildt. Hello, good morning. Hello.